Og Carbados kan tage alt, hvad han har sagt til sine spillere, og taktik og forberedelse, og smide det ud igen nærmest. Og store smil hos Cristiano Ronaldo og company. Det sker, fordi vi ser situationen igen. Carvajal går med, for han ikke klider den ordentligt dernede. Skidt forsvarsspil af Murillo, og så er det bare at sætte den ind. Benzema kigger godt op, og godt sat ind af Ronaldo. Ingen chance inde hos Roberto, men det er rigtig dårligt forsvarsspil af Murillo. Det er en af de stærke forsvarsspillere i Granada-truppen. Kan svare igen med det samme, Granada. Og ikke noget frispark. Men for lige Ronaldo, nu har altså scoret endnu et mål op på 17 ligamål i den her sæson. Det er jo det er jo nærmest uhyggeligt, det han viser af statistik i øjeblikket. Ronaldo.